Tak for indkaldelsen til det her samråd, som består af flere samrådsspørgsmål. Jeg vil godt starte med at sige, at jeg er glad for, at man i Danmark kan drive dagtilbud på forskellige måder. Det betyder, at forældrene ofte har mere end ét tilbud at vælge imellem, og det er godt. I Danmark har vi så en lang tradition for, at dagtilbud både kan drives kommunalt og privat. Kommunerne kan drive kommunale daginstitutioner og kommunal dagpleje, og private dagtilbud kan etableres af private leverandører, som både selvejende daginstitutioner, udliciterede daginstitutioner, puljeordninger, private institutioner og privat dagpleje. Der knytter sig forskellige kendetegn til de forskellige driftsformer, og der er, som jeg lige har nævnt, adskillige af dem. Driftsformen privat institution, som det her samråd handler om, er det eneste dagtilbud, som har en lovsikret ret til at etablere sig, og dermed også en lovsikret ret til at få en række tilskud fra kommunen, altså som det eneste. Et andet kendetegn er, at kommunen ikke kan anvise børn til en privat institution, og privatinstitutionen fastsætter selv forældrebetalingen uden en øvre grænse. Samtidig så kan private institutioner trække eventuelt overskud ud af driften. Hvis man for eksempel sammenligner med en selvejende daginstitution, så er den selvejende afhængig af en aftale med kommunen om driften, der er loft på forældrebetalingen, og meget centralt, kommunen kan anvise børn til institutionen, også børn med særlige udfordringer. Forholdene er altså meget, meget forskellige. Reglerne om driftstilskud til private institutioner er fastsat, så de ikke skal være udgiftsdrivende for en kommune, at forældre vælger en plads i en privat institution. Og det vil egentlig også fair nok, at de øvrige borgere i kommunen skal jo ikke have penge op af lommen, fordi der er en familie, der vælger at sende sit barn i en privat institution. Det synes jeg faktisk er et indlysende godt og et rimeligt princip. Hovedreglen er, at driftstilskuddet til en privat institution skal svare til den udgift, som barnet ville have kostet kommunen, hvis forældrene havde valgt en kommunal eller selvejende daginstitution eller dagpleje. Det svarer til det serviceniveau, som forældrene har betalt skat til, og som alle de andre kommuner eller forældre i kommunen har betalt skat til. Dagplejen kan være billigere end daginstitutioner. Derfor kan driftstilskuddet til en privat vuggestue være mindre end den udgift, som en kommune har til kommunale og selvejende vuggestuer. Kommunerne har dog mulighed for at give et driftstilskud, som svarer til kommunens udgift til kommunale og selvejende vuggestuer. Det er der nogle kommuner, der gør, men det er de ikke forpligtet til. Hvis man forestiller sig, at en privat vuggestue havde ret til et driftstilskud, som alene tog højde for kommunens udgift til kommunale og selvejende vuggestuer, og ikke dagplejen, så kunne det blive udgiftsdrivende for kommunens øvrige borgere. Og det hænger sammen med retten til at etablere sig. Fordi private institutioner har, som jeg har nævnt, en etableringsret. Og derfor har kommunen heller ikke indflydelse på antallet af private institutioner i kommunen. Men kommunen er forpligtet til at give godkendte private institutioner en række tilskud per barn. Og det er årsagen til, at reglerne er fastsat, som de er. Så opsummerende på første spørgsmål. Ja, jeg synes, det er indlysende rigtigt og rimeligt, at driftstilskuddet til en privat institution fastsættes på baggrund af udgiftsniveauet i forældrenes opholdskommune. Det harmonerer med det serviceniveau, som forældrene har betalt skat til, som jo er udgangspunktet for forældrenes ret til for eksempel at vælge en plads i en privat institution. Og jeg mener, at det vil være farligt at bede de øvrige forældre i kommunen om at skulle have penge op af lommen, fordi nogle forældre i kommunen vælger at sende barnet på privat institution. Og så er det også vigtigt at huske, at en privat institution selv fastsætter forældrebetalingen. Hvis en privat